Du ser TV2 Zulu. Forsøg at slippe op i Danmarks absolut sjoveste mennesker løs. Hvordan der? Så godt klarer man sig, når man har 90% lort ekstra end os andre. Når Zulu giver dig års comedy gala. Main event of the year. Hold nu din kæft. Det er vildt nok, hva'? Sådan på sin egen måde. Når vi gør Operahuset til galaanstalt. Det er så smukt, at grimme mennesker også kan score, hvis bare de har været fjernsynet. Når Nikolaj Lie Kaas er vært for Zulu Comedy Gala 2012. Søndag 20:45 på Zulu. Ha' det godt!